fra fjorden uden for Sammeligag, stedet nær ved isbræen, dukker en kajakmand frem. Han er på vej hjem. Forhåbentlig bringer han fangst med, for det har været en vanskelig tid for folkene i Sammeligag. Det er småt med kød. Vinterfangsten er slut, og foråret er endnu ikke rigtig kommet. Sælerne har været vanskelige at finde, men nu bliver det forhåbentlig bedre igen. Josias har en sæl bag på kajakken. Han har været ude længe og vidt omkring, men det er lykkedes. Der er mad til den lille familie igen, og et skind, der kan gøres i penge. En lille stilfærdig triumf i hverdagen. Så snart Josias' kone Kista og børnene har fået øje på faren derude, styrter de ned til stranden for at tage imod ham. Josias har fået vand i kajakken, og den må tømmes, før den bliver sat op på kajakstativet. Sælen bliver båret op til huset for at blive flænset. Som Josias' kone er det Kistas opgave at flænse alle de sæler, Josias fanger. Først skæres der et snit langs hele buen med en ulu, en speciel kvindekniv. Skindet med spækket løsnes fra kroppen. Der skal dog være noget spæk på kødet, for ikke at det skal være for tørt, når man spiser det. Der er meget mad i en sæl. Skært kød, lever og anden indmad.
blodet udnyttes også. Man kommer det i kødets kogevand for at gøre suppen kraftigere. Eller også bliver det tørret i tarme og mavesæk og bliver gemt til foråret. Mange familier på bopladsen skal have del i sælen. Foruden de mest trængende bopladsfæller, tænkes der også på familie og venner. Spækket løsnes fra skindet. Spæk bruges til mange ting. Til mad, til at sylte i, til hundefoder og til at smøre skind med. Eventuelle urenheder, vand, træn og blod fjernes. De sidste rester af spæk skrabes fra skindet med oloen på skrabebræt. Skindberedning er en indviklet proces. Det behandles efter, hvad skindet skal bruges til. Keramikskind afhåres. Det gøres i sommelier ved at man tykker håret væk. Efter aftagningen af håret fjernes den tynde sorte hinde på skindet ved at man lader skindet ligge i urin i godt et døgn, hvorefter hinden let kan fjernes med fingrene. Nu bliver skindet skyllet i varmt vand og er der blevet helt hvidt og kan så farves efter hvad det skal bruges til. Det er et dejligt forårsvejr. Man spænder skindet ud på jorden, hæftet med træpløkke, og det tørste indhandling i butikken, der bliver gemt til skindtøj. Der er forskellige måder at tørre skind på. Her blødgøres et skind, der skal bruges til bukser.
Sælskind er stort set det eneste, fangerne i Sameligar har at sælge i butikken. 39 kroner for et skind af prima kvalitet. Pengene bruges til patroner, kul, petroleum, sukker, mel, kaffe og cigaretter. Også hundene skal have deres del af fangsten. Her sker Josias spækket ud i små stykker til foder. Foruden spæk fodres hundene med tørret hajkød og fisk. Hundene kommer styrtende alle steder fra for at deltage i måltidet. Man må da holde fremmede hunde væk. Kiste har kogt sælkød og serverer nu et måltid for sin familie, som ikke alene efter grønlændernes, men også mange europæers smag er meget lækkert. Man spiser sig mæt i kød. Der spises hverken kartofler eller brød til. Derimod koges sælkød ofte med ris eller byggrøn, og man får en dejlig suppe, som kaldes for suase. Børn vendes til at spise kød i en meget tidlig alder. Det er nødvendigt for en fangefamilie altid at have noget proviant til de dage, de ikke kan fange noget. Derfor må der tørres kød, når der er tilstrækkeligt af det. Altid kommer hundene styrtende til, hvor de kan lugte mad. Når man som kiste har så meget snavset arbejde, bliver det store hår lidt snavset, og det må ofte vaskes. En karakteristisk arbejdsstilling for en grønlænderinde. I gamle dage vaskede man hår i urin. Det gør håret smukt og blankt. Man har ingen rindende vand.
Man må bruge smeltevandet, der må hentes et stykke fra bopladsen. Det er oftest børnene, der henter vand. Selv i en lille husholdning skal der bruges magevand. Lillebror Haralde skal også have bad en gang imellem. Lille inakunara, hanguterang mor. En gang bliver han en stor fanger. Harald har en medfødt blå plet lige neden for lændevirvlerne. Det er tegn på, at han er en rigtig grønlænder. Det blæser stærkt udenfor. Uvejr skyerne kommer væltende op over Mågefjellet. Men stormen har brudt den sidste is. Vejen ud gennem Ikateq er åbnet, og den første, der stikker af, er Asser Pivat. Han er distriktsråd og skal skynde sig til et møde i Ammassalik. I det gode forårsvejr føler alle trang til at komme lidt væk fra bopladsen. Ikke blot for at nyde det gode vejr, men man vil også gerne finde noget spiseligt på stranden. Man trænger simpelthen til kostforandring efter vinterens ensformige kødmad. Nogen er taget på muslingefangst. Snegle og tang spises også. Tang skal være meget vitaminrigt, og det er faktisk den første grøntsag, grønlænderne kan få efter en lang vinter.
Det har været en dejlig tur, hvor man både har spist og spøgt. Grøntsager dyrkes ikke. Man må ud i naturen for at finde spiselige planter. Her finder Melika nogle syrenblade og spiser dem med spæk til. Hunden følger trofast spækket. En nerulak, lysende flamme, er navnet på den smukke blomst, danskerne kalder fandens mælkebøtte. Den kan udmærket spises, når den bliver renset omhyggeligt for jord. Endelig en dag kommer skonnerten Mikke igennem fra Ammassalik med de længselsfuldt ventede varer til butikken. Alle giver en hånd med ved lastningen. Det er en chance til at tjene en dagløn, og Mikke har travlt. Der er flere små udsteder, der venter den utålmodigt efter en lang vinter. Hurtigt lukkes den sidste tønde med hajlever. Alle de sælskind, der er indhandlet i butikken i vinterens løb, bliver nu taget ombord i Mikke sammen med tønderne med spæk og hajlever. Den lange rejse fra Sammeljar til København er begyndt. Efter kuldbæring kan der nok trænges til vask. Og når vejret er godt, og man kan stå uden for at vaske, går arbejdet som en leg. Særligt når en veninde kan forkorte tiden ved at slå en lille sludder af med en. Der er altid meget vask. Og så små piger må tage en hånd med. Her er katekettens lille pige, der hjælper til. Noget af tøjet kan være så snavse, at det må skrubbes med en børste. Det gøres bedst på et skrabebræt. Sommeren er kommet til Sammeljar, og der gøres forberedelser til sommerrejsen. Til proviant til sommerpladsen fylder Nanna spækposen med spæk. Siden kan der kommes forskelligt ned i den smeltende spæk til syltning, for eksempel bær eller kød.
Tørret kød tages ned fra tørrestativet, pakkes ned for at blive taget med på rejsen. Ude på Nunnagitti, som er en af Samediac-folkets sommerpladser, har Josias og Kista som de første slået deres telt op. Kajakvandrerne må tørres efter hver tur og bliver derefter blødgjort med en kamjotsstok. Alle er beskæftiget. Storesøster leger. Mens mor flænser en sæl. Herude på sommerpladsen, hvor man ikke har slædehundene med, foregår flænsningen ude. Det er meget behageligere. Sæltarme renses, før de bliver tørret. Man spiser tørrede sæltarme. Det er herligt ude på sommerpladsen. Også madlavning foretages ude i det fri. Mamakae. I begyndelsen af juni kommer amazsetterne i store stimer ind til Ringe for at gyde. De er så talrige, at stranden ved Ebbe er farvet guld af ravn. Alle strømmer til for at deltage i fangsten og øse af havets rigdom. Amazsetten er en velsmagende fisk af øret familie på størrelse med en sild. Og så længe fangsten står på, lever man udelukkende af frisk fangede, kogte amazsetter. Amazsetterne bredes ud på klipperne til tørring, og hver familie har sine kæmpe bede at passe. De må vendes morgen, middag og aften for at blive tørret rigtigt, så de kan holde sig helt til vinteren.